Ja, okay, jeg tror den optager. Ja, det her, det er Sylvia Søs Madsen, der taler, og jeg søger alle dem, der legede kreaturet på Vesterbro i 80'erne. Alle dem, der legede kreaturet på Vesterbro i 80'erne. Det er altafgørende vigtigt, at I dukker op på det, der i dag hedder Jazz House. Altså kælderen under Kvindernes Hus, hvor det skete. Onsdag den 24. februar kl. 8. Onsdag den 24. februar kl. 8, hvor nogen, der hedder Club de la Faye, vil hjælpe os med at genskabe Boudoir Burlesque, den cabaret, vi lavede den aften. Da det skete. Især efterlyser jeg Dorte. Dorte, vi var veninder, og du var nabo til mig. Vi boede i Øenslærgade fra 1984, tror jeg, til den aften, hvor det skete. Hvis du ser det her, Dorte, så er det meget vigtigt for mig, at du kommer på Jazz House den 24. februar kl. 8, så vi kan genskabe det act, vi havde sammen, det cabaret-show, vi lavede for kreaturet før tragedien. Ideen er, at vi vil genskabe den her aften. Ja. Så alle dem, der har lejet kreaturet, kom på Jazz House den 24. februar kl. 8. I ved, hvor vigtigt det er. Ja. Okay.